Ja, sammen. Nu laver jeg en video, hvor der er sindssygt godt luk. Ja, I kan se. Der er mange penge i kuponen. Ja, lad os lige joine gruppen. Det gør jeg næsten altid med Roblox. Speed. Jeg tænker ikke, hvis der er så meget speed. Jeg tænker, at jeg rater helt der. Speed er altid bedst. Okay, så føler jeg blevet lidt hurtigt på noget lidt snydigt spil, altså. Wow. Min allerførste Lucky Block. Ja, der skal være de her. Lige så jeg kan få den, please. No, jeg fik, no way, jeg fik den der. Wait, no. Hvor bilen har jeg de her to bare. No way, jeg har sådan en. No way, jeg har sådan en her. Så det viste til mig. Ja. Okay. What the? Nej, de her ting for. Ja, jeg har forvirret. Altså, det er virkelig. What? Der. Den her. Hvis man får en Lucky Block, så får man 5 ting. Altså. Hvorfor har jeg den her? Det her, det var bare sådan, hvad fik jeg? Nå, det var ikke engang sindssygt. Jeg forstår ikke, hvorfor der er så mange Lucky Blocks. Så jeg føler, at de er okay gode, men er de gode? Det er så mit spørgsmål. Den går luck. Noget luck. Er det her nu? Er det her, eller er det her? Altså får man bare luck. Lidt ærgerligt, hvis man bare får luck. No. Oh my god. I er næsten lige begyndt. Og så er der det her. Min Lucky Block, der bare står der. Hvorfor kan man ikke engang se mig på? Det er faktisk på en måde lidt sjovt. Altså, ellers på en måde, så er det jo bare kedeligt. Okay, der er flere dringer herinde. Jeg synes, men hvis der var ikke engang en video, man kan jo bare gå hjem. Nå, jeg ser på et tidspunkt, altså der var jo så var det. Kommer så egentlig et bedre Lucky Block, hvis det er det sådan noget her. Det gør måske ikke. Nej! Hvad? Kommer der ikke bedre Lucky Block? Hvad er noget godt? Man kan gå ned herovre. Det tror jeg faktisk er anderledes, fordi det er her. Wow. Okay, det var godt, jeg gik. Men kan man egentlig bare... Spørgsmål, kan man egentlig bare snyde her? Kan man komme op igen? Jeg tror bare, jeg snyder. Undskyld. Må jeg have virkelig godt... Jeg tror godt, I vil se mig prøve. Der er jo intet her. Så var det jo godt, jeg snydt. Hvis det også her, der havde klaret det hele, ikke? Det bare var ingen gode Lucky Block. Altså nej, ikke. Ikke Lucky Block, men altså... der var en. Altså hvis der var en god bold. Så var det her biome så hurtigt. Jeg går herned. Er det her? Hvad er det? Er det bare en boks? Det er bare en boks. Jeg forstår virkelig ikke, hvorfor der er så mange løbeblokke med. Der er et eller andet galt med det her spil. 15 millioner i sekunder, det er jo et nødspil. Jeg tænker, at jeg gør... ham der, han er så også... Jeg vil sige med, at det her det er et snydt. Var det der? Nej, det var snyd. Men hvad? Hvorfor har jeg sådan en her? Hvorfor? Helt. Jeg har det der igen. Okay, hvad fik jeg? Okay. Ved I hvad? Den er fint nok. Den er Lucky Block. Større. Eller også de var små. Så er jeg enig.
Men hvad? Men hvad? Nå. Nu siger man lov i den her. Vent. Så er jeg tilbage i den her løbeblok. Ikke? Den er god. Den er sindssygt god. Hvorfor er den så god? Hvad? Kan I fortælle mig, hvorfor den er så god? Der står bare. Og se, jeg forstår ikke, hvorfor det er. Altså, vi får man bare ting. Så det får man bare ting. Så må man få ting gratis. Det kan jeg ikke lide på en eller anden måde. Nej, prøv lige se, hvor mange jeg så får her. Ja, det er bare snød. Det er bare snød. Jeg gider ikke at spille det. Jeg spiller videre, men jeg tænker, jeg ved ikke helt, om vi vil sidde og kigge på det her med det snyder. Se, det kommer hele tiden, og man får hele tiden gode ting. Det tænker jeg ikke engang er så sjovt. Altså, det var sådan, det er man stadig, altså. Og det, wow. Wow, han har mange af dem her. Jeg ser her nu. Jeg ser her, hvor mange jeg har af dem der. Altså, jeg har 0 af dem der. 9 af dem her. Jeg siger ikke tallene, hvis der er nogen mindre, der spiller mere, og de ved, hvad tallet er. Men hvis jeg kan få et skjold, så vil jeg måske godt spille videre. 500 spins. 500 spins. Jeg kan bare klik. Se, der kommer ikke sådan der. Lok. Altså, jeg får det lige mod, så jeg behøver ikke engang gå ud. Altså, jeg behøver ikke engang gå ud for tsunami og få noget. Jeg er allerede god. Altså, bare fordi jeg skal stille, så er jeg faktisk så egentlig bedst. Ja. Jeg tænker, at jeg lige får spændet og holde lidt pause, men tænker, vi godt have det. Altså, den er så også mindste procent chance. Jeg fik lige godt have sådan en skjold. Den var god. På den måde fik jeg 1000 af dem. Altså, jeg tror faktisk, jeg fik 3. Det var bare sindssygt. Fedt. Jeg skal være glad. Jeg sætter den lige der. Fik jeg. Wow. Den her, den er god. Jeg er bare mærkelig lige nu, siger bare. Den her, den er god. Tænker jeg bare, at jeg vil lave det. Jeg består med det. Altså lige så sådan den. Bliver ved med at tage den der. Faktisk lidt mærkeligt, at jeg bliver bare det. Bliver ved. Tag den der. Godt. Altså, ja, det er jo den faktisk. Så vi går ovenpå her. Der er sådan. Ja, vi løber den bare ud af dem her. 1. Så det er ikke. Wow. Så det er ikke fordi de er gode. Men altså, de er seje, og dem, altså jeg elsker sådan noget her. Jeg spiller bare sådan, no way, at de får den der. No way. Altså, forstår I? Jeg synes bare, den er meget og flot på en eller anden måde. Og en til. Jeg har også bare uendelig af dem her, altså jeg kan lige så godt gøre det. Dem jeg sagde med, at det der, det var ret stor chance, står der lige. Lige se det der. Så hvorfor skal man egentlig gå herud? Nu går jeg ud for sjov. Sjov. Det er ikke engang sjovt at være her. Hvis der er lidt dårligt lucky, så vil jeg gå ud til dem, fordi det er sjældent. Dårlige lucky blocks er sjældne. Det vil jeg gøre nu. Hvorfor har jeg så mange af dem her?
Gider godt fortælle mig, det var. Se, jeg bare får. Det er de samme Lucky Blocks. Alle sammen med inventory. Se det der. Se det der. Den. Okay. Den. Jeg vil ikke have dem der. Jeg vil ikke have dem. Ja, okay. Jeg vil ikke have dem. Lad være med at give dem. Jeg vil ikke engang have dem. Men jeg har et, så det her kunne være den ene side. Og så de der kunne være i den anden side. Jeg vil bare sætte dem før, altså. Jeg har også den her. Ikke selv. Jeg kan sætte. Jeg vil se med, at jeg ikke vil have den divs. Hvad er den så god? Hvorfor er den så god? Der står på Lucky Blocks her. Jeg vil ikke sætte dem der. Det vil jeg ikke. Nu er det bare sådan. Jeg vil sætte dem her over. Altså, forstår du? Nu har jeg det selv. Jeg vil ikke engang have den. Yes, sir. Jeg kan opgradere det her fuldt ud. Det var der. Se, det giver det samme. Og det er også det samme lige præcis. Jeg har 1000 af dem her. Jeg går ikke så hurtigt lige nu. Jeg går ned for speed. Det her, det var bare det er sindssygt. Det har aldrig nogensinde. Bare sådan, please. Kom nu, please. Jeg vil få den. Please. Se der. Den er god. Jeg faktisk også har nu. Det var mærkeligt. Så bliver jeg ved med at sætte det her på. Man tænker også, at jeg skal slutte den her video, ikke? Husk at like og subscribe. Ikke? Husk nu at like og subscribe, jeg mener det. Det er en ny kanal, jeg startede i går. Jeg kan godt have det. Og det her, det er 2026, for hvis man nu ser det i 2020, altså. Så jeg slutter af på den her video. Husk at like og subscribe. Gå ned på min kanal og kig.